til næste forår, så er det 45 år siden, jeg fik en afklaring af mit forhold til Jesus. Og hvis jeg over de 45 år skal sige, er der én ting, der er bøn og tro og Bibel og fællesskab. Der er mange ting i det kristne liv. Men hvis jeg skal sige, der er én ting, der sådan har betydet rigtig meget for mig, så er det det at memorere bibelvers. Når man har gemt ordet i hjertet, så bliver man mindet om det mange gange. I mange situationer, så aktuelle situationer kalder på aktuelle tekster fra Bibelen, og så kan man arbejde med dem og relatere dem. I Salmernes bog står der også, jeg gemmer dit ord i mit hjerte for ikke at synde mod dig. Hvorledes holder en ung sin sti ren ved at holde sig efter dit ord. Og ved at bære ordet med sig i hjertet, i tankerne, vi har gemt det, så er det meget mere parat til at gribe ind, når vi er på vej til at træde ved siden af. Herrens befaling er ægte, den giver øjnene glans. Herrens ord er rent, det består til evig tid. Herrens bud er sandhed, de er alle retfærdige. De er mere kostbare end guld, end det reneste guld i mængde. De er sødere end honning, end flydende honning. Og det er jo en beskrivelse af Guds ord som noget fantastisk. Og det er min erfaring i livet, at det har ikke bare en tekst i sig, det har en kraft i sig. Der står, at Guds ord er noget, der trænger ind og deler hjertets tanker og meninger. Og det er en indbygget kraft i Guds ord, som vi ikke kan forklare på anden måde, end at Gud selv er i ordet. Det, som er vigtigt, det er ikke at kunne finde teksten eller kunne huske den udenad. Det kan man bruge Google til. Så om man har svært ved at lære det udenad, så kan man altid prøve at google det frem. Men Google tygger ikke maden for dig, og den tygger heller ikke Bibelen for dig. Det, som er vigtigt, det er, at vi grunder over bibelteksten, så bibelteksten får lov til at tage ejerskab over os og vores liv. Bibelteksten reflekterer, hvem Gud er. Hvis vi ønsker, at Gud skal være herre i vores liv, så må vi invitere ham ind, og han kan få lov at arbejde med os. Og det er en af de mest grundlæggende og effektive måder, at Gud kan få lov at røre ved os og forme os. Bibelen taler om, hvordan Gud er pottemageren, som former leret i hånden. Via det ler, Gud former, Guds ord er en meget stor del af de hænder, Gud bruger til at forme os. Jeg startede med Johannes evangeliet, det var fordi det var en tradition dengang, og det var en god idé. Så det Nye Testamente startede man med, men det gik ikke lang tid, før jeg besluttede mig for at læse det fra den ene ende til den anden. Men det er læsningen. Det næste var, og det var ikke noget det næste, det var noget, jeg begyndte med ret tidligt, det var bibelmemoreringen, motivationen til at tage Guds ord og gemme det i hjertet, så jeg kunne arbejde med det hver dag.